Godmorgen. I dag er det tirsdag den 8. august, og klokken den er 10 minutter over 9. Jeg har været op siden klokken 7, og jeg har fået sendt check-in til min coach. Og så har jeg lavet halvdelen af min cardio, hvilket er 45 minutters cardio. Nu skal jeg til at lave pre, fordi jeg skal ind og træne, inden jeg har en PT med en klient her fra Odense. Så har jeg også en masse andet arbejde, jeg skal lave, men det er lige de to første ting, der skal tjekkes af listen. Jeg har lige fået en ny proteinpulver hjem, som jeg godt vil prøve at lave min proteins med. Jeg tænker, at jeg lige vil vise jer et lille lifehack, som ikke har noget med proteinpulver at gøre med havregrød. Jeg føler ikke rigtigt, at den her intro den giver nogen mening overhovedet. Nå. Men det er fordi, jeg får 50 gram gryn til mit pre-workout meal, men jeg kan godt lide at få det til at fylde ekstra, ekstra meget. Så, I'm gonna show you. Hvad er det lige af? Alright, gryn. Og så fylder jeg altid vand op sådan næsten hele vejen til kanten, så sådan en fjerdedel havregryn til vand, tror jeg cirka det. Måske en tredjedel. Like so. Og så har jeg begyndt at give det 3 minutter i mikroovnen, fordi så bliver det lidt sådan tykkere. Når du så har givet det de 3 minutter, så kan du enten vælge selvfølgelig bare at putte proteinpulver direkte i, men sådan efter 3 minutter, så er det sådan virkelig varmt, og så kan ens proteinpulver godt sådan splitte lidt og blive sådan mæh. Så jeg plejer at lade den stå, min grød, også fordi, at hvis du lige lader den stå og køle lidt ned, så bliver den faktisk endnu tykkere, og så føles det som om, at der er mere grød, i stedet for at det bare sådan noget flydende sovs, du spiser. Imens at min havregrød den står og trækker, så vil jeg lige gå en lille morgentur med Lulu, og så vil jeg komme tilbage og lave den færdig. Alright, we back from the walk, og det var godt, det blæste godt nok meget. Det er sådan, Lulus hoved, det var sådan, I ved, sådan hun, hvad de får vende på sig, jeg ved ikke, om det bare Lulu. Nå, min havregrøden har nu fået lov til at stå i 10 minutters tid, så let's get going. Eller kom videre i teksten. Okay, det var faktisk sygt meget en fail, fordi jeg ved ikke, hvorfor den slet ikke er tyk nok. Jeg putter den lige ind i et minut mere. Fuck, hvor er det bare massiv fail her til morgen. Hvad foregår der? Jeg troede, jeg skulle have en god dag. Hvordan kan min havregrød være eksploderet, når der ikke er whey i endnu? Bitch. The audacity. Den er da i hvert fald blevet tykkere, det er en ting, jeg helt sikkert. Mew. Mega mew. How do we fix this? Ved, der er søst ikke noget med at ulægge den sådan overkogt havregrød. Now we do the way. Jeg har aldrig nogensinde prøvet den her i proteinpulver før. Nej. Wow, Michelle. Jeg har aldrig prøvet den i... Can I talk, please? Jeg har aldrig prøvet den i grød før. So that's exciting. Sådan der. And then we mix. Ej, det bliver lyserødt. Okay, jeg ved faktisk ikke helt, hvordan jeg har det med at skulle spise en lyserød havregrød. I don't know. I feel like that could be weird. Nu propper jeg den i mikroovnen 1 minut ad gangen, fordi jeg sikrer mig, at den ikke eksploderer. Og så rører jeg rundt hver gang, at den er ved at koge over. That's kind of my thing. Og så kan I se, hvordan den sådan bliver tykkere, når den er ved i mikroovnen igen. Men prøv at se, hvor meget, hvor vildt det er, hvor meget man kan få 50 gram til at fylde. Amen, look at that. We mixy mix. Og så får den et halvt til et helt minut igen. Nok tættere på et halvt. Alright, nu er den absurd varm, så jeg lader den lige køle ned. Jeg ved ikke, om I kan se sådan dampen, eller... Er det ikke det? Jeg ved ikke. Så jeg lader den lige køle ned, inden jeg spiser den. Men, I will want to tell you, at I lige nu kan få Strawberry Whey til 169 kroner på Muscle House's hjemmeside. Der kommer lige et direkte link ned i toppen af beskrivelsesboksen. Og så kan I få faktisk til samme pris 1 kilo Chocolate Milkshake Whey med koden WAYBANG. Så Strawberry Milkshake skal ikke bruge nogen kode, der er bare inde på hjemmesiden. Til Chocolate Milkshake, der skal I bruge koden WAYBANG. Så go get that way, fordi jeg er ret sikker på, at det er en pænt stor besparelse. Nu skal jeg lige se her. 1 kilo Wispy Whey Protein koster 239 normalt. Så det er altså en besparelse på 70 kroner, which is very nice. Så go get that way, mens det er på tilbud. Alright, pre er demolished. Logbog er skrevet, og intro workout er allerede i tasken, så let's get ready for a workout. Og det er en overkropstræning, by the way. Klokken den er nu 12 præcis. Jeg er lige kommet hjem fra El Fitness Center. Og jeg havde faktisk en super god workout. Jeg poserede også bagefter, og faktisk er det første gang nogensinde, at jeg kunne se mine hamstrings, som jeg kunne i dag på mit backpose, hvilket jeg er virkelig glad for. Jeg føler, at det er, eller jeg ved, det er et virkelig godt tegn. Så jeg kan næsten ikke holde kameraet, fordi min skulder ryster helt. Men god workout, god poseringssession. Jeg øvede lineup, og så øvede jeg eye walk. Og se, nu har jeg glemt, hvad jeg skulle sige. Nej, men jeg vil tage shower og spise post-workout meal. Skal jeg også lige gøre mig sådan lidt klar. Det kan være, at jeg kan nå at filme nogle TikToks, inden jeg har PT her kl. 14. Eller måske nå at svare på nogle chickens. Whatever comes first. Jeg ved ikke, hvad for en rækkefølge jeg vil gøre, det jeg lige fortalt, men... Og jeg skal også lige have ryddet lidt op her. Fordi jeg skal lige have tømt og fyldt op af maskinen og fjernet vasketøjet, som er blevet tørt.
Let's see what happens next. Alright. Risen til koger. Og der er kylling i begge løsler. Nu vil jeg tage et shower. Alright, post-workout meal is done. Kyllingen den er rent faktisk juicy for once i dag. Det er fedt. Og risene er smushy, som alle sidder, fordi sådan, så fylder de mere. Og her har vi chicken for the rest of the week. Eller, nok ikke the rest of the week, men der er 4 gange kylling i bryst. Alright, jeg har lige et lille kvarters tid, inden jeg skal gå. Så har jeg lige lavet en iskaffe, som jeg med. Sjovt nok drikke. Mens jeg lige chiller. Kender ikke de der dage, hvor man er sådan, man har mange ting, man gerne vil, så man begynder lidt på det hele. Det er sådan, jeg har gryder i håndvasken, og så har jeg en hoodie, jeg ikke lige har fået lagt tilbage, og så har jeg noget på sengen. Jeg har ikke lige fået ret min seng. Det går nok. Det går nok. Nu vil jeg bare lige trække vejret lige. Inden jeg skal ind og holde PT, fordi tro det eller hvad, ikke? Det tager virkelig, er jeg overhovedet i fokus? Det tager virkelig alt ud af en at have PT. Jeg ved ikke hvorfor, altså sådan, jeg ved ikke. Man bliver bare meget socialt drænet, tror jeg. Jeg fatter ikke de personlige trænere, der bare sådan kan have klienter hele dagen lang. I don't get it. I am home. Klokken den er 4:30. Nej, det er løgn. Klokken er 4:00. Jeg har lige lavet mit måltid 3. Og så har jeg en opstartssamtale her om en halv eller om 25 minutter. Så jeg vil bare lige sidde og chill indtil da. Det var en super fin personlig træning, jeg havde med min klient. Jeg har haft personlig træning med hende før, så jeg vidste godt, at det nok skulle blive godt. Så det var dejligt. Jeg har de sødeste, sejeste klienter, som lige så stille også begyndte at blive veninder med hinanden og sådan noget. Det synes jeg er mega fedt. Sådan et proud mom moment. Det er nice. Very thankful for my job. Det er en ting, der er helt sikkert. Nu vil jeg spise min æg. Eller det var faktisk, hvad var det overhovedet, jeg sagde før? Jeg ved ikke engang, hvad for en måltid jeg kaldte det. Det er mit måltid 1 faktisk, fordi jeg har jo måltid 1, 2, pre-post, måltid 5. Pre-spiste jeg jo som det første måltid, og så post som det andet måltid, og så det her, det er så, det der sådan er navngivet mit måltid 1. Det er mit tredje måltid for i dag. Det vil jeg så spise, mens jeg lige samler mig, og så vil jeg have min opstartssamtale, og så komme videre i teksten. Step count er på 9500 skridt, så jeg mangler 5500 skridt. Det er not that bad. Jeg mangler også 45 minutters cardio. Men jeg tænker, at jeg skal lige have all the work out of the way, inden at jeg laver de ting, jeg skal nå i mit personlige liv. Hej, det er Michelle. Okay, så fint. Jamen, jeg gør det sådan hos mig, at man får en træningsplan og en madplan, som ligesom er tilpasset den enkelte person. Ja. Træningsplanen, den er tilpasset til det center, man træner i, og madplanen, alt afhængig af ens mål, og om man er vegetar eller sådan noget. Kan jeg godt finde på at skrue på cardio og skridt, alt afhængig af, hvor vi er i processen og hvad målet er. Ugentlig check-in, hvor man sender formbilleder, og man sender dokumentation af sin vægt, og så får man en lang formular, man skal udfylde omkring ugens gang. Det er lidt sådan, det forløber sig. Okay, opstartssamtalen er done. Det er seriøst, det gør mig så, altså sådan næsten ked af det. Når jeg hører, hvad for nogle oplevelser, som de piger, jeg snakkede med, har haft ved tidligere coaches, hvor jeg sådan, hvordan kan coachene sådan, altså gå i seng om aftenen med god samvittighed, når de bare er sådan nogle røvhuller? I don't get it. Altså, der er virkelig gode coaches derude, men jeg har aldrig nogensinde oplevet en klient, som har været sådan, ja, jeg var virkelig glad for min tidligere coach, men det giver vel også sig selv, så var de jo nok ikke skiftet. Men det er bare sådan, ej kæft, der er nogle coaches derude, der tjener kassen på ikke at lave en disse. Det er en ting, der er helt sikkert. Ikke at jeg skal pusse min egen glorie, men jeg vil jo bare gerne have, at mine piger har det godt. Altså, hvorfor skulle jeg tvinge dem til at gøre noget, de ikke har lyst til? Eller straffe dem for at gøre noget, der ikke har været på planen? Altså, I don't get it. Jeg er seriøst basically speechless. Jeg synes, det er så tarveligt. Jeg synes virkelig, det er tarveligt. Ej, det irriterer mig så meget. Altså, det er jo på niveau med de mennesker, der sådan får deres første kæreste, og han er bare sådan en toxic svin. Men man kender ikke til bedre, så man er sådan, så det her, det må være sådan, det skal være i et forhold, if you know what I mean. De ved jo ikke bedre. Ligesom folk, der får deres første coach, de ved jo heller ikke bedre selv. De tror jo bare, det er sådan, det skal være. At det er det, der skal til for, at man får drømmekroppen og har det helvede til. Altså sådan, det irriterer mig. Jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes, det er ærgerligt, at folk, de skal bare, altså, at folk, de skal have ødelagt deres forhold til mad og fitness, når de egentlig kom for at få hjælp til det. Nu har jeg lille Lulu hernede. Hun står og kigger fint. Vi skal nemlig ud og gå tur. Ikke også, skat? Ja. Vi skal ud og gøre en lille runde. I morgen tidlig, der skal Lulu til frisør, så... Hvad er du snart kan se ned igen, skat? Du har bare hår over det hele. Der er meget af det. Jeg glæder mig til, at man kan se dit lille fine ansigt igen, og... Nu vil jeg få nogle steps med min lille baby. Og så vil jeg komme tilbage og lave cardio. Ja, ja. Så pasket. Step count er nu 12.000 steps, og jeg vil gerne have cardio ud af verden, inden at jeg går videre med min arbejdsdag. So that's what we are going to do. Heldigvis har jeg en masse, jeg sådan kan holde mig i gang med, mens jeg laver cardio. Sådan. Hele den workout, I lige har set, den redigerede jeg på min telefon. Ved at redigere på min telefon, fordi så kan jeg også poste den på TikTok. Og så har jeg nogle klienter, som ikke har check-ins, men jeg kan se, at de har skrevet, så dem skal jeg svare imens.
Oh, hello dear. Altså, jeg tør virkelig ikke tænke på, hvor mange kilometer jeg har cyklet på den her på prep. Altså, det er jo vanvittigt. Åh ja. Og nu bliver det lige, hvor end mange kilometer 45 minutter er mere. Så let's do that. Hola. It is now the next day. Klokken den er 20 minutter i to. Jeg har noget lidt af hvert i dag. Jeg har fået lavet min cardio, jeg har fået gået næsten halvdelen af min skridt. Så har jeg haft Lulu til frisør. Det var much needed. Hun var virkelig sådan en ultat. Men det blev nødt til at blive meget kort, og jeg vil også bare gerne have det meget kort, fordi så går der længere tid, før hun skal til frisøren igen. Så det her. Det har min dag stået på so far. Jeg boldfryser i dag. Altså, ja, det her det er sådan den dag, jeg har haft, hvor jeg har frosset allermest. Altså sådan, jeg føler mig. Så sådan, der er ikke noget, der kan give mig varme. Jeg sidder med to dyner på en morgenkåb, og jeg har en varm kop koffeinfri kaffe her, og jeg har lige taget et varmt bad, og det var bare, det kunne slet ikke blive varmt nok vandet, og jeg fryser så meget. Det er selvfølgelig meget normalt på prep, men hold nu kæft. Jeg gør nok. Værsgo. Jeg tænker, at jeg gerne vil sådan fortsætte the vlog, men give den et lille twist. Fordi jeg i går, der postede jeg på Instagram, sådan at I kunne stille mig nogle spørgsmål. Og jeg tænker mig at svare på nogle. That we will do today. Do I keep this? I keep this. Hvornår stiller du op, og hvad vejer du nu? Jeg vejer min seneste low, det var 49,7, hvilket selvfølgelig ikke er meget. Det er ikke sundt, men husk på, at jeg er også kun 1,55, så min senevægt, eller laveste vægt, den kommer bare til at være absurd lav. Og hvornår jeg stiller op? Det første show, jeg stiller op til, det er Regionals i Ringsted. Det er den 19. august, og så, spoiler, så jeg fandt ud af, hvad for et pro qualifier show, jeg vil til, og det bliver weekenden efter. Det er så om søndagen, så det er den 27. august i Oslo. Spændende. Preppen er snart over, der er ikke meget tilbage endnu. Og det er, jeg har det lidt blandet med det, men kæft mand, nu glæder jeg mig bare til at komme op og stå på scenen. Der er kun været i dag det onsdag. Peak week starter på lørdag, så der er ikke meget arbejde tilbage. Når peak week starter, så er der ligesom ikke mere arbejde, man kan lave, så det er bare at få alt væsken ud af kroppen. Så er der mange, der sådan spørger ind til gode råd til vægttab. Altså bare sørg for, at dit output er større end dit input. Altså track din mad, eventuelt din cardio. Skru på det ene og det andet. Se hvordan kroppen reagerer på det. Fjern lidt carbs den ene uge, add lidt cardio den anden uge. Nogle mennesker, de kan tabe sig lettere end andre. Nogle mennesker tager lettere på end andre. Det har begge dele sine fordele og ulemper. God råd til vægttab er bare at være kalorieunderskud. Og rent faktisk være true med en selv, fordi der er fandme mange, der sådan er, jamen jeg er jo et kalorieunderskud, uden at track det. Og nej, du kan ikke track din mad, efter du har lavet den. Du kan ikke bare sidde og eyeball og være sådan, jeg tror det her det er sådan cirka 50 gram ris, fordi det er det højst sandsynligt nok ikke. Be true to yourself, og lægge arbejdet i, skal du nok komme nærmere mod dit mål. Der er mange, der spørger, hvor mange kalorier jeg spiser om dagen, og det kommer ikke rigtig til at svare på. Jeg ved godt, der er nogen, der bare er nysgerrig, men jeg ved også, at der er nogen, der er sådan, okay, men hvis jeg så spiser det samme, så kommer jeg også til sådan ud, og sådan er det bare slet ikke. I'm not gonna answer that, I'm sorry. Så et spørgsmål, der hænger lidt sammen med det med vægttab, så om jeg så har et godt råd til at bygge muskler. Altså, et slight overskud af kalorier, det behøver ikke være voldsomt, jeg tror. Folk de misforstår sgu lidt det der med bulker cut nogle gange. Jeg kan heller ikke så godt lide at kalde det bulker cut, fordi jeg synes, det har fået sådan lidt en forkert betydning. Fordi du bygger ikke mere muskelmasse, jo større dit overskud er. Især ikke, når du er naturlig. Et lille fint overskud er mere end rigeligt, så længe du sørger for at track din progress i fitness, og sørger for, at der rent faktisk sker noget. Sørger for, at du rykker dig, og sørger for, at du lægger arbejdet i, så skal du nok få opbygget noget muskelmasse. Så bare sørg for at træne hårdt og ryk dig i fitness. Laver du online træningsprogrammer? Og ja, det gør jeg. Jeg har en hjemmeside, michellebang.com, hvor man kan se alt det, alt den slags service, jeg tilbyder. Og jeg hører Lulu, der knæver på et ben i baggrunden. Alt den service, jeg tilbyder, og de programmer, jeg sælger. Jeg har jo, jeg kan lige gennemgå det, jeg har jo, at man kan komme i forløb hos mig. Og så har jeg, at man kan booke en poseringssession ved mig, og man kan PT hos mig i Odense. Og så har jeg, at man ligesom kan booke et skræddersyet træningsprogram, hvor det er, at man ligesom, træningsprogrammet bliver lavet ud for den enkeltes behov og træningscenter. Og så har jeg to træningsprogrammer, som ligesom er færdige, som man bare kan købe og downloade ned. Det er det, jeg har. Har du altid haft coach, siden du startede med at træne? Og nej, det har jeg ikke. Jeg startede hos Emil Eriksen, min coach, i maj sidste år, så maj 22. Så vi havde her for lidt tid siden, havde vi årsdag. Det var fedt at nå det. Så han er den eneste, jeg har haft, og han er nok også den eneste, jeg kommer til at have, medmindre der er et eller andet, der går helt galt. I mange, der også gerne vil høre, hvad min fedtprocent ligger på, og det aner jeg ikke, og jeg er faktisk også skide ligeglad. Altså vægt og altså sådan alt, der har noget med tal at gøre, er jo i realiteten virkelig irrelevant. For det er jo i sidste ende kun lykket, der sådan skal bruges til noget. Så kalorier, og hvor meget cardio, hvor mange steps, og fedtprocent, og vægt og sådan noget. Altså jeg kan da godt forstå, at man er nysgerrig, jeg gerne vil vide det, men det er virkelig irrelevant. Hvad er din plan efter showet? Vil du fortsætte med at bevare den krop, du har nu? Det kan jeg ikke. Man kan ikke beholde sin
lean krop. Det er fucking uholdbart. Så nej, jeg skal bare, min krop skal komme tilbage til normal, komme tilbage til healthy, og så skal off-season bare sparke røv. Hvordan er styrken, når du er så tæt på dit show? Altså, den er egentlig fin. Altså, jeg laver ikke progressive overload, jeg kører heller ikke force reps eller noget som helst, men sådan, jeg holder de tal, som jeg har kunne holde siden sådan 10 uger ude, så der er ikke så meget der. Selvfølgelig er min styrke faldet. Jeg kan selvfølgelig ikke rykke væk på samme måde, som jeg kunne, da jeg vejede 60 kilo. Det giver sig selv. Det er ikke fordi, at jeg sådan, ej, jeg skal passe på, jeg må ikke gøre noget, fordi at det vil ikke mene, at jeg skal miste muskelmasse. Bare fordi jeg er på prep. Har du tænkt dig at spise, hvad du har lyst til, når du er færdig med bikini fitness? Og jeg ved faktisk ikke rigtig, hvordan jeg kommer til at gribe min post-show period. Det hedder du så ikke. Min sådan post-show periode an. Fordi jeg ved ikke, hvordan jeg har det post-show. Hvis jeg har brug for en uge eller to off plan, så tager jeg det. Og hvis ikke, så lader jeg være. Det er egentlig bare, hvad jeg føler på. Føler for. Det tidspunkt. Det her er faktisk et rigtig godt spørgsmål. Hvad på prep har været nemmere, end du regnede med, og hvad har været sværere? Det, der har været nemmere, end jeg havde regnet med, det er egentlig bare for tingene gjort i løbet af dagen. Da jeg startede prep, hvis jeg vidste, at jeg ville skulle gå 15.000 skridt om dagen og lave 90 minutter cardio om dagen, så ville jeg tænke, der er no way. Det kan jeg ikke. Altså, det troede jeg virkelig ikke, at jeg ville kunne. Eller jeg ved ikke, altså, men det er bare som om, at man gør det bare. Der er ikke noget spørgsmål, der er ikke noget brok, man gør det bare. Men til gengæld, noget jeg så er sværere ved, det er at have overskud til at rydde op og gå rent og sådan noget. Det er der ikke rigtig noget af. Altså, lejligheden ligner pis 90% af tiden. Så det må jeg jo blive nemmere til. Nemmere til? Wow, Michelle, det må jeg jo blive bedre til i min off-season. Hvordan har din søvn været på prep? Og jeg troede faktisk, at min søvn, den ville blive mere påvirket af prep, end den er blevet. Men det er den ikke. Altså, min søvn er fin. Der er ikke så meget der. Sammenligner du meget dig selv med andre bodybuildere. Ja, yeah. Eller ikke andre bodybuildere, men andre bikini fitness atleter, fordi at jeg skal op mod nogle vilde piger. Det er et sindssygt felt, der kommer til at være til showet. En ting, jeg gjorde, da jeg startede prep, det var faktisk at unfollow eller mute mange af de piger, som jeg skal op imod, eller som skal op samtidig som mig. Det er bare fordi, at jeg vidste, at jeg sammenligner mig så mega meget med alle andre hele tiden, at det duer bare ikke, fordi jeg kan ikke gøre dem på, hvordan de ser ud. Jeg kan kun gøre mit og give mig mit 100% hver dag. Ja, jeg sammenligner mig selv, men jeg prøver virkelig at sådan ikke sætte mig i situationer, hvor jeg kommer til. Vil du stille op igen, eller bliver det her den ene gang? Altså, jeg har ikke tænkt mig, at det her det skulle være en engangsting. Det er ikke noget, jeg bare gerne vil prøve af. Jeg håber jo, at jeg har lyst igen, og jeg håber, at jeg har blod på tanden, når jeg kommer af scenen og bare tænker, fuck, nu skal jeg bare give den los indtil næste år, eller året efter det. Så umiddelbart er det ikke en engangsting, men jeg kommer jo ikke til at tvinge mig selv på en ny prep, hvis jeg finder ud af, at det ikke er det, jeg vil. Jeg spørger, om man tjener penge på bikini fitness, og nej, det gør man ikke. Det er en stor underskudsforretning. Det er en voldsomt dyr sport. Jeg har faktisk også overvejet at lave sådan en video med sådan the cost of bikini fitness, sådan, hvor jeg sådan breaker down alle de penge, det koster. Så det må I skrive. I må lige skrive det i kommentaren, hvis I godt kunne tænke jer at se sådan en video, hvor jeg sådan går i dybden med sporten. Og så sidste spørgsmål, som jeg kommer til at tage, det er, hvordan jeg håndterer sulten. Der er ikke rigtig nogen måde, man kan håndtere sult og træthed, og om man gider at træne, og hvordan jeg holder motivationen over og sådan noget, fordi det bare gør det. Der er ikke nogen hacks, der er ikke nogen cheat codes, der er ikke noget du kan gøre. Det er bare bid dig i dig, for tingene gjort i løbet af dagen, for den madspis du har, sult når du er sulten. Altså, der er ikke rigtig noget at gøre. Du kan ikke snyde dig til mere mad, så snyder du bare selv. Selvfølgelig så drikker jeg en masse ting med brus i, som ligesom godt lidt kan hjælpe på at dæmpe appetitten lidt. Men ellers er det bare ud i sig. Der er ikke så meget at gøre. Men det var det for den her lille Q&A, tænker jeg. I er også mange, der har stillet det her om spørgsmål, men det kommer jeg ikke til at svare på. Nu vil jeg sætte mig til at redigere den vlog, jeg filmede i søndags, som sjovt nok er kommet ud, når I ser den her. Og så tænker jeg bare, at vi ses, når jeg tager kameraet op igen. Nej, det er løgn. Jo, kiggede lige på klokken. Den er ved at være 2, og han har opstart samtale klokken 2, så det vil være det, jeg skal gøre nu. Det var, at jeg lige skulle tisse ind der, for jeg går nok ved at tisse i bukserne. Hej, du snakker med Michelle. Opstartsplanen er done. Nu vil jeg sætte mig til at edit the YouTube video. God formiddag. It is now the next day again. Det vil sige, det er den 10. august. Klokken den er 11:30, og jeg har været vågen i nogle timer. Jeg har walked with Lulu, og jeg har lavet 45 minutters cardio. Jeg har sendt check-in til min coach once again. Der er no changes, det var der heller ikke sidst. Og der er jo kun 2 dage til freaking peak week. Oh my lord. Det er fuldstændig vanvittigt at tænke på. Sådan, jeg har kun 2 dages, altså sådan arbejde tilbage. Når peak week starter, så
kan du ikke gøre mere. Så er der ikke andet at gøre, end at du bare skal fucking miste væske. Eller af med din væske. I am very excited. I am very hyped. Jeg føler mig... Jeg synes, motiveret er det forkerte svar, men jeg føler mig motiveret. Jeg fik ikke filmet så meget mere i går. Som I kunne se, så tog jeg på Starbucks. Men da jeg kom hjem, så skulle jeg lave cardio. Og så under cardio, så fik jeg det lige pludselig virkelig, virkelig skidt. Jeg har prøvet det en gang på prep her før, det er heller ikke så lang tid siden. Men den her gang var det bare værre, hvor jeg sådan... Jeg blev helt vildt svimmel, og jeg følte, jeg skulle brække mig. Jeg begyndte at få sådan citron i hænderne. Og så op varme i armene, og jeg fik det bare virkelig skidt. Så coach told me to call it a day, so I did. Altså, jeg manglede kun 12 minutters cardio, så det er slet ikke noget. Og så 2.000 skridt, så det går nok. Men jeg tror sgu, det var et safe choice at lytte til min krop, fordi at i morges, så droppede jeg lige... Eller jeg droppede lige 800 gram over natten. Så det vil sige, at jeg ramte en ny low. Den ligger nu på 49,1. Så... Og som jeg altid siger, disclaimer, jeg er et fucking lille menneske. Jeg er kun 1,55, så chill. Men yes, så det er derfor, jeg ikke fik filmet så meget i går. Jeg fik svaret på check-ins, fordi det har jeg jo stort set hver dag. Og jeg fik redigeret noget YouTube-video. Jeg har filmet den der, altså sådan den video, I har set inden den her. Min Sunday Reset. Hold kæft, jeg har meget content, eller sådan, jeg har filmet meget. Så den tager bare evigheder at redigere. Crazy, men jeg er sådan, jeg har godt ville poste nogle lidt længere vlogs. Sådan nogle, som er tættere på 20 minutter, end tættere på 10 minutter. Så jeg synes, det er lidt, altså sådan, så jeg synes faktisk, det er fedt nok. Det tager selvfølgelig bare meget længere tid at redigere, men sådan er det. Jeg føler mig også mega motiveret til at filme. Jeg føler mig, og jeg synes, jeg glæder mig så meget til, at, eller jeg glæder mig ikke til, at min off-season starter, men jeg glæder mig til, at min økonomi ikke kun handler om bikini fitness og shows og rejser og sådan noget, fordi jeg glæder mig til at kunne investere mere i fede redigeringsværktøjer og filmeværktøjer og så videre. Det bliver bare nice, fordi jeg er virkelig sådan, jeg har virkelig lyst til at få sådan nogle virkelig sådan put together videoer postet, fordi jeg ved, at det kan jeg bare rigtig godt selv lige at se. Jeg gør lige at blive inspireret af dem, der bare sådan, hvor man bare kan se, at de har virkelig lagt arbejdet i til at filme og redigere, og der har været en tanke bag hvert et klip, så. I'm excited about that. Stay tuned til om nogle måneder nok. Der skulle der gerne være lidt mere kvalitet til my videos. Men ellers, så skal jeg ind og træne ben nu, og når jeg kommer hjem, så har jeg en opstartsplan, jeg skal lave. Og så skal jeg videre med at redigere den der freaking reset Sunday vlog. Skincare is done. Jeg kan ikke finde noget make-up. Jeg gider ikke til at putte makeup på. Det er værd at tage mascara på senere. Men skincare is done. Nu vil jeg lave min intro, pakke min taske, og så vil jeg ind og træne ben. Nej. I går så fik vores fitnesscenter, altså Back to Basic, en pendulum squat. Og jeg har Smith squat på programmet i dag, så jeg var sådan til coach. Hvad? Det er sådan helt fucked at prøve kræfter med pendulum. Han var bare sådan, have fun. Så Smith squat bliver swappet med pendulum fra nu af. And I am so excited. Nå, let's go. Alright friends, here we have the beautiful, the wonderful pendulum squat, som jeg åbenbart overhovedet ikke kunne finde ud af at justere til min højde. Og den gad bare ikke rykke sig ud af flækken, fordi den var så freaking høj. Derfor så endte med, at jeg måtte spørge en eller anden gym fellow, om han ikke nok ville sætte den ned for mig. Og han havde heller ikke prøvet den før. But it worked. He got it down. Very nice. Thank you for the help. Og så kunne jeg endelig selv komme i gang. Jeg skulle bare lige have den justeret. Jeg skulle bare lige have den justeret til min højde. Og så fandt jeg ud af, at selvom den var justeret til det mindste, så blev jeg nødt til at putte en plade under, fordi at jeg var alt for lav. Of course, as always. Anyways, topsættet, der kom en 10'er på, og det her, det skal jeg også lige sige, at det er en freaking tung pendulum squat. Normalt, på normalt et pendulum, så har jeg sådan en halvanden plade. Så det at have en 10'er på sit topsæt, det er jo pinligt. Mit back-off-sæt var så 5 kilo, as you can see here. Det var endnu mere pinligt, men jeg er glad for, at jeg rent faktisk havde vægt på, i stedet for ikke at kunne have vægt på. Men det var i hvert fald sådan, det gik med vores pendulum, som er very nice. Jeg er glad for, at vi har den. Jeg var godt nok smadret bagefter. We're back home from the gym. Jeg fik også lavet de sidste 45 minutter af min cardio, så jeg har fået lavet hele halvanden time af min cardio i dag. Og klokken er kun 2:30. Det er freaking nice, og jeg har gået 6.000 skridt. Freaking nice. Så her har vi et velfortjent post-workout meals. We have rice and chicken. Jeg føler, at det her er sådan the definition of bodybuilder food. Jeg mangler bare lige brokkoli, så skulle den være der. Så, det vil jeg spise.
Og så vil jeg komme videre, slash i gang med noget arbejde. We are ready to edit. So far har vi næsten 16 minutters færdig materiale, og så har vi en del mere materiale, der skal redigeres. So, that's very nice. Det er det, jeg vil bruge min næste bøjende lang tid, det har det sagt på. Jeg kunne godt tænke mig at få den her op i dag eller i morgen. It is now 9:30 om aftenen. Jeg tænker bare, at jeg vil slutte den her video. Vlog. Målet med den her vlog var egentlig at sådan tage lidt mere på arbejde, men jeg har ikke fået filmet sådan det meste af mit arbejde, så det, der failede jeg lidt. Men jeg har lige ved at spare nogle forskellige klienter, og så fik jeg tidligere svaret på check-ins, så det var det i hvert fald noget. Og postet min Sunday Reset vlog, som selvfølgelig er oppe, når I ser den her video. Jeg vil bare sige tusind tak, fordi jeg sikkert med i den her video. Og hvis I er noget hertil, så gå ned og skriv, hvad I arbejder med. Det vil jeg gerne høre. Det er altid spændende at høre, hvor folk får hverdagen til at gå med, eller dagen til at gå med. Så do that. Og ellers er der ikke så meget at sige, end vi ses i min næste video. Bye!